mod Henry Akin til billedet op i sværvægt. Her handler det om titlen hos Vibe. Men ser man bort det, fordi adskillige af disse fra Norwich for at give plads til de nye unge, og blandt dem taberne af nattens fight i Vegas. Og give højde, rækkevidde. Herbie Hyde hurtigt på næverne. Tony Tucker, indsigt i gamet. Vil rutine. Hyde kan lide at arbejde bag sit venstre. Igen fra Hyde. Perfekt. Eksplosiv, tempofyldt første omgang. Guldmedaljer i World Cup'en og The Pan American Games. For ham heldig tilfældighed var han en træner. Sarah Johnson, professionel. Det er 17 år siden. Her i aften i Norwich mod Herbie Hyde, der angriber. Rammer præcis. God timing. Flot højre hook. Tony Tucker er rystet. Den gamle veteran er på vej mod sin sidste solnænger. Flot højre. Igen er Herbie snu. Men Herbie. Jeg synes Tucker veltrimmet, både mentalt og fysisk. Der var venstren! Han er ikke helt sikker på benene. Tilbage i kamp. Anden omgang. Kun. Og Herbie Hyde! Et fald, et skub denne gang. En direkte stød. Tony Tucker har brug for tid, hvis han overlever det her. Herbie Hyde. Herbie Hyde. Venstre til kæben. Det er ungdommen, der vinder. Tony Tucker er i gulvet for tredje gang. Ny for toårige tempo. Den nye champ. Herbie. 27 af hans 28 sejre på gulvet. De har får den fra en anden vinkel. Den venstre. Hvor er det flot timet. Klassisk tempo. Og her den venstre. Den højre, der glider over. Og så den smukke, perfekte venstre hook direkte til kæben. Og ned går Tony. Og her senere sekvens. Det var mere skub end direkte i gulvet. Og så kommer den definitive lange højre venstren igen. Og Tony Tucker, det er forbi. Her, detaljen der afgør det. Tucker tredje gang i gulvet. Den venstre. Og Herbie Hyde i